Skinnebensbetændelse, det er noget, som er rigtig kendt for mange løbere. Derfor har vi nogle forskellige redskaber, som vi kan bruge, og jeg har et par stykker her med, som jeg kan lige vise, hvordan det er, man bruger. Der er den første bold her, som er en selectbold med lidt pigger på, og den er meget blød i det, i forhold til det, der ligner en tennisbold, som faktisk er de bolde, man bruger til at vaske dyner med. Så har jeg også sådan en lacrosse-lignende bold, som er nogenlunde lige så hård som tennisbolden, den der. Og så har jeg de her trækugler, som er købt i Panduro Hobby. Der er også købt sådan en træpind, så det er for eksempel, at man kan bruge den til rygsøjlen her. Så kan man rulle op og ned af den. Det kan man også bruge mange andre steder på kroppen, men det er i hvert fald et rigtig godt alternativ. Så vil vi starte her med et skinneben. Og nu ved vi så, at vores dejlige testperson har en lille smule ondt. Så det vil sige, at vi kan starte med den her stille og rolig bold. Og finde de her små punkter, hvor vi kører. Det kan være lidt svært at mærke, hvis man ikke er vant til at bruge sådan en bold her. Men når vi har skinnebenet her og knoglen her, så er det ligesom om, at man kan trykke ind. Man kan også se, når jeg trykker her, at det er ligesom om, at der ligger sådan en lomme her, lige nord for tommelfingeren. Og der er sådan nogle små lommer, eller mioser, som man kan gå ind og ramme. De føles lidt som ærter eller små bønner i størrelsen. Og man kan tydeligt mærke forskellen, om man har en form for betændelse herinde. Og det man så gør, det er, at man starter stille og roligt ud med at varme området op ved bevægelse. Og dernæst kan man starte hernede fra bunden af. Lad os sige, at vi starter her. Så siger vi så, at der er ikke noget her, og så går vi længere og længere op. Godt. Det er fint nok, hvis man har en partner, som kan hjælpe en og trykke alle dem her sådan i stykker. Det man selv kan gøre, det er, at man kan sidde med bolden og køre sådan her. Og det er så det, at vi har forskellige typer af bolde. Hvis vi nu tager den helt hårde her, så går den ind og rammer på en helt anden måde. Den giver ikke efter på samme måde, som vores pikkede bold den gør. Det er i hvert fald rigtig godt at gøre, når man har været ude at løbe, og inden man skal i seng, foruden de andre tricks, som der nu end findes, såsom kompressionsstrømper, som man kan sove med om natten, eller tage på efter ens aktivitet, og så ellers generelt ro, og finde en ordentlig løbestil.